sagde den. Men vildt nok. Jeg har fået brugt noget beton til tyskere. Så er der sådan en sø på den anden side. Ja, den er jo så fyldt op med godt tysk drikkevand. Der er ikke noget, der er så skidt, at det ikke er godt for noget. Det dækker vel drikkevand til det meste af Sydtyskland. Fantastisk sted. Det er den tredje dæmning i dag. Der var også en stor en i går. Der er fyldt med dæmninger hernede. Det er altid sådan lidt vildt at se sådan en. Jeg ved, at man egentlig har lagt noget arbejde i at få knaldet det her beton op. Men det er jo noget, de kan, de tyskere, det der med beton. Der har jeg fundet det her fantastiske sted. Der er fuglesang, sø. Det jeg står på, det tror jeg eller ej, dæmning, for der er en til sø dernede bag. Ja, überalles. Det kan de, men det er fandme et dejligt sted, det her. Der er bare bakker, skov, der står en hest. Det kan sgu blive meget bedre. Godt sted til en pause.